Luxus cirkuslampe er kommet en opdateret LED-udgave med en fantastisk god lyskvalitet. Vi er heroppe og taler omkring en RAR-indeks på 90, hvilket er en af de første luplamper, der når helt deroppe. Lampen er i en god, solid udførelse og vil kunne tjene mange krævende opgaver. Der er selvfølgelig et nyt trinløst lysstem og masser af lys hele vejen rundt.